sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detroit Become Human. Som altid må I gerne efter at like og kommentar og dele den her serie med jeres venner. Og i dag, der spørger Lukas Mikkel, har jeg nogensinde spillet Doom 1, 2 og 3? Og ja, jeg spillede Doom på PC helt dengang, da jeg var lille. Og så har jeg spillet lidt af 2'eren, og så har jeg gennemført 3'eren. Og så har jeg spillet det helt nye Doom, som er ret fedt, men jeg har ikke gennemført det. Skriv nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet, så lad os hoppe tilbage. Vi fik i sidste afsnit fikset en masse, stjålet en masse dele, så vi kunne gøre alle glade. Og vi stjal masser af ting, så jeg tror, folk er blevet glade for os. Så lad os nu fortsætte. Vi skulle ned på den der stripbar. Det minder lidt om Indigo Prophecy, det her. Det allerførste spil fra David Cage. Feels like somebody's playing with a drill inside my skull. You sure this is the place? Yes. It's the address in the report. Right. Okay. Let's get going. Yes, lad os komme ind og så se, om vi kan finde ud af, hvad der er foregået her også. Ja, lad os bare gå ud med det samme. Hanga anspændt. Software ustabilitet. Følg Frank. Okay. Hvad foregår der her? Hvorfor kan vi gå herned? Sexiest androids in town. Now I know why you insisted on coming here. Okay, vi skal følge efter Frank. Jeg tjener, at de lige teaser os med, der sker noget dernede, og så vil vi gerne ind og tjekke det. Der er ikke noget her, nej. Vi skal ind på den her klub. Det er simpelthen sådan noget med, ja, robotter, der bliver brugt til rufferi. Til rufferi, det er et fantastisk udtryk for... Oh my god, så kan man bare købe sig til hygge med nogle robotter her. Hold da op. Ja, hej med dig, fyr. Uha. Jeg har intet med det at gøre. Så danser de rundt der og hygger sig. Hold da op. Nå. Det er lige før, man skulle have installeret de der... Har I set det der nye trend med, at folk spiller spil og sådan noget med... Eller ser videoer med sådan nogle eye trackers på. Det var meget grinere på. That room there. Oh, by the way, Gavin's in there too. Gavin er det? Oh, great. Hvem er i verden af Gavin? Dead body and an asshole, just what I needed. Okay, hvad skal vi herinde så? Kan vi vide, hvem Gavin er? Ham kan ikke lide i hvert fald. Lieutenant Anderson and his plastic pet. The fuck are you two doing here? We've been assigned all cases involving androids. Oh yeah? Like wasting time. Some pervert who got more action than he could handle. We'll have a look anyway, if you don't mind. Come on, let's go. It's starting to stink of booze in here. Huh. Good night, Lieutenant. Okay, han blev lige disset rimelig meget af de andre. Undersøg offer, undersøg android. Okay. Lad os finde ud af, hvad der er sket her. Er det en android? Eller er det et menneske, det der? Diagnostisere, analysere. Okay, det er en androide. Okay. Hey! Oh, Connor, you're so disgusting. I think I'm gonna puke again. Igen blot blod. Okay. Diagnose i gang. Får vi så at vide, hvad der er sket? Kritisk skade. Biokomponent kritisk skade. Okay. Helt ødelagt. En er klar. Er der andre ting, vi kan finde ud af herinde? Det virker så om, der er en mulighed, vi ikke kan gøre noget ved i den her situation. Enten fordi der er noget, vi ikke har gjort tidligere, eller fordi jeg ikke har opdaget noget her. Der skal ingen tegn på hjertestop. Hjertestop er ikke dødsårsag. Okay. Det er en anden måde, han er død på. Hvad er han død af? Tegn på kvælning. Han er blevet kvalt. Så har han også noget med øjnene. Ja, det har han også. Udsprængte øjne. Yes, det er det, der sker, når man bliver kvalt i hvert fald. Jeg har set CSI, drenger og piger. Yes. Det ser meget ud, som om man bliver kvalt i hvert fald. Hvad er der ellers sket? Er der andet, som mangler at se? He didn't die of a heart attack. He was strangled. Yeah, I saw the bruising on the neck. Can't prove anything, though. Could have been rough play.
kræver genaktivering. Okay, vi skal genaktivere hende. The only way to access its memory is to reactivate it. Think you can do it? Uh-huh. It's badly damaged. Oh, if I can, it'll again only can be do for a minute, maybe less. I just hope it's long enough to learn something. Okay. Tilslutte sig. Har den slukket sig selv? Eller hvad det er sket? Og kommer vi til at dø igen nu? What? Stakkels kvinde. Calm down. Everything's all right. All we want is to know what happened. Is he dead? Oh, vi har ikke så meget tid. Tell me what happened. He started hitting me again and again. Did you kill him? No. No, it wasn't me. Were you alone in the room? Was there anyone else with okay, you? Okay, he wanted us to play with two girls. That's okay. What he said. There was two of us. What model was the other android? Did it look like you? Oh, okay, så stoppede den. Der er to, okay. Så vi lærte i det mindste, vi lærte faktisk ret noget ud af det her. Det var, at der var to. So there was another android. Det kan være, den ved mere. This happened over an hour ago. It's probably long gone. No. It couldn't go outside dressed like that unnoticed. It might still be here. If you could find a deviant among all the other androids in this place. Deviants aren't easily detected. It's gotta be some other way. Maybe okay. An eyewitness, somebody who saw it leaving the room. I'm gonna go ask the manager a few questions about what he saw. You let me know if you think of anything. Led efter android-vidne. Okay, det kunne være alle mulige, selvfølgelig. Did you know the victim? Kiggede selvfølgelig på hende her. Hvorfor? Came in maybe 2-3 times. I mean, these guys, they don't really talk very much, you know. They come in, do their business, and then go on their way. Get rid of any trouble with the androids before? Vi skal faktisk bruge hans hjælp for at komme ind til hende. Once. We lost a model. 2-3 months back. Same model. Just vanished. May I find out what happened? Okay, det er vildt, vi ikke har det der. Lad os lige snakke om færd. Excuse me, Lieutenant. Nu afbryder jeg alligevel. You come here a second. Found something? Maybe. Can you nu håber jeg selvfølgelig, at han vil hjælpe os. Can you rent this, Tracy? For fuck's sake, Connor, we got better things to do. Please, Lieutenant. Just trust me. Okay, hun kan vel sige, hvad det er, vi forhåbentlig ved hun noget. Hello. A 30-minute session costs $30. Please confirm your purchase. $30 for en halv time. Not gonna look good on my expense account. Nej, det gør det godt nok ikke. Delighted to meet you. Follow me. I'll take you to your room. Okay, now what? Okay, vi scanner hende. Hun ved måske noget, eller hvad? Holy shit. What the hell are you doing? Hvad sker der nu? Grineren lavede. Han prøver at finde. Han jacker ind i hende, for hun har stået her hele tiden. Implorhåret Tracy gik mod indgangen. This makes sense. Kan vi se længere ind, eller hvad? Så skal vi ud, så skal vi vel hen til indgangen. Jeg kan ikke se mere, vel? Check næste android. Okay. It saw something. What are you talking about? Saw what? The deviant leave the room. A blue-haired Tracy. Club policy is to wipe the android's memory every 2 hours. We only have a few minutes if we want to find another witness. Okay, skal vi nå at finde et til vidne?
Hende her, hun må jo have set hende. What am I supposed to do with this one? Tell you changed your mind. Det er hende, det er hende her. Hun må have set hende. Hun må have set hende gå ud, ikke? Okay, kom her. Oh. Den vendte tilbage til klubben. Og det er det, hun har set. Okay. Okay, så skal vi bare skynde os. Okay, det er noget helt andet, end jeg troede. Jeg troede bare, at vi... Blue-haired Tracy. I know which way it went. Then go for it. Ja, okay. Gå lidt hurtigere, fyr. There are androids everywhere. How are you gonna tell which one saw the Tracy with... Hende her, ham er han også stået i vejen, ikke? I know which direction it took. I just need to find another android on its path. Der er han. Hun er gået derind. Mod det røde rum. Okay, kan vi gå derind? Kan vi... vi kan gå derind, ja, okay. Hvor meget tid har vi overhovedet? Ham her, han står i vejen. Eller han står sådan og kigger. Der står en politibetjent i vejen for ham. Vi kan ikke se noget med ham, kan vi det? Der er ikke meget tid, er der det? Check en android, det er det, der står. Okay. No. I lost its track again. Okay, vi har noget tid. Han må have brugt nogle penge, ham her. Please, hvor er hun? Han har heller ikke set den. Oh my god. Hvorfor finder alle dem, der ikke kan? Lost its track again. Spent all this money and I'm still not having fun. Ej, hvor irriterende, at de bare overhovedet ikke har set noget, nogen af dem. I didn't see anything. I made a mistake somewhere. This has got to be the most expensive investigation of my career. Please, lad mig kun finde hende. Ej, nej, please. Blue-haired Tracy didn't come this way. Der er hun. Det blå rum. Oh my god, der er jo ikke tid til det her. Et minut og et eller andet. Jeg kan ikke lide det her. Når vi det? Der er et eller andet der. Okay, hvor er hun? Han har bare været inde ved en eller anden der. Så han har ikke set hende. Okay. Lost its track again. Spent all this money and I'm still not having fun. Please. Nej. Please. You didn't see anything. I made a mistake somewhere. This has got to be the most expensive investigation. Okay, altså det er jo også umuligt at nå det hele, hvis man ikke... Der. Skjule sig i et rum. Det var det der available, ikke? Gå ind. Okay. Kan vi nå at finde hende? Den forlod rummet. Please. Jamen, jeg har ikke tid tilbage. Nej, jeg når ikke at finde den, gør jeg det? Ej, det var hende der, som ikke var... Okay, men det når vi jo ikke. Vi når ikke at finde den. Blue-haired Tracy didn't come this way. Hvad sker der derovre? Hun gik ud der.
Og så skulle vi så... Okay, det kan være, jeg skulle have gjort det her anderledes. Jeg skulle have tjekket hende herover. Ej, nu når vi det ikke. The android's memory been set. One of them saw the Tracy. We'll never know. It's my fault. I should have been faster. For a second there, I thought you were gonna make yourself useful. Hvorfor smadrede jeg alt med ham her? This place gives me the creeps. Var det frustrerende? Okay. Det er altså ked af, drenge og piger. Jeg ved ikke hvorfor. Alle Connors missioner, dem klarer jeg ikke. Mission fejlet. Super fedt. Prøv lige at se alt det her. Ekstra. Jeg kunne have fået ud af. Okay. Jeg ved ikke hvorfor Connor bliver en kæmpe fail. Der er ikke noget der. Ej, hvor frustrerende. Det bliver til gengæld fedt at kunne prøve at spille det om igen. Ej, hvor irriterende. Ej, hvor irriterende. Okay, han kører os derud. Kan vi vide, om det her havde været anderledes også? Grineren. Oh, nå, jeg kan kigge rundt. Flot. Spørg om vejret. I've never seen snow before. It's pretty. It's slowing us down. But at least we won't meet any humans along the way. Kan vi vide, hvor vi er på vej hen? Nå, er vi på vej mod Canada? Var det ikke det, vi var egentlig? The AX-400 android reported to have attacked its owner in a Detroit suburb is still at large. Police appeared to lose its trail after a close encounter with investigators. The android's description has been shared with all local law enforcement, and the investigation is ongoing. The Arctic conflict has escalated to new heights this morning. Detroit's heavy snowfall is expected okay. To continue throughout the night. Jeg vil bare lige tjekke, hvad der er forskellige ting her. Hvordan stopper jeg? Åh, man trykker bare. Ah. Okay, det er jo ikke så fedt. Hvad er destinationen? These people we're going to see. How do you know about them? Overheard androids Lako captured. They said they were humans helping androids across the border. What if it was a lie? Or just another trap? All I know is those androids believed it. Until Lako killed them. He's here. Okay. Malfunction detected. Okay. Bilen stopper bare. Er det fordi vi er på flugt, og de er ved at finde os eller sådan noget? Vi er til at gemme os ud i skoven. Det er ikke så godt min lille pige, når der er helt koldt i hvert fald. This doesn't look good. Stay inside, Alice. Okay, vi skal undersøge bilen. Okay, har det. Hæ? Er der noget galt her? Hvad? Nå, okay, den er bare crashet ned. Okay, tænk lige. Var der nogen efter os? No. Okay, vi skal finde et sted, hvor vi kan gemme os. It's 30 degrees. Alice won't make it. 30 degrees. I have to find somewhere to spend the night. Det er så grineren Fahrenheit. Jeg kan aldrig helt finde ud af, hvordan det virker. Find et tilflugtssted. Det må være hernede, ikke? Pirates Cove. Okay, en forlystelsespark. Der må være noget der, ikke? Over there. Ticket. Repico Amusement Park. Okay, drenge og piger. Af en eller anden grund, så bliver det bare lidt ligesom Detective Pikachu nu. Grineren. Okay, vi skal, det virker som, der måske er tre forskellige steder, vi kan finde. Der er noget herover, vi kan kigge på.
Find anything? No. No place we could spend the night. Ja, det er ikke så. Det er ikke et godt sted at gemme sig. Jeg kan vide, om vi finder alt muligt mærkeligt. Det kan også være, at vi finder den der resistance. Beware! Danger always comes when least expected. Okay, det er freaky. Okay, derovre måske. Hvad har vi herovre? Adventure Pirates Adventure. Arr. Hvad er det her for noget? Forlidelse os alle tre. Ja, okay. Vi skal finde et eller andet stort sted. Et eller andet... Jeg føler lidt, at der er androider her, som måske er onde. Eller du nok er blevet helt sådan smadret, eller et eller andet. Sådan prøver at stjæle andres dele, eller sådan noget. Det føler lidt, vi mangler. Det kunne være sådan en Walking Dead-agtig kliché, vi mangler. Og har fået færdiggjort. Og det er måske også derfor, at hvis vi havde været her alene og ikke har den store med, så havde det været et kæmpe problem, men nu har vi lidt ekstra backup. Jeg gætter nu. Jeg siger bare tingene, fordi jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at det sker. Og så det griner, jeg har sagt det, fordi så... så kan vi se, om jeg havde ret. Crew wanted breaking zone. Her kunne det godt være, ikke? Her kunne det faktisk rigtig godt være. Det ser sikkert ud indenfor. Ja. Skal vi lige prøve at gå ind her? Havde han alles med egentlig? Jo, det havde han. Kan vi vide, hvad der er sket, hvis vi ikke havde haft ham med? Så havde vi nok selv skulle fikse det. Eller så bliver vi nødt til at gå et andet sted hen. Det kan også være, ja, det kan godt være, det er det, der havde været sket. Så havde vi ikke kunne komme derind, fordi vi ikke var stærke nok. Here we go. Haha. Ej, jeg har så mange teorier. Jeg skal seriøst, jeg tror, det er et godt let's play-spil, bare for at se, hvordan folk har fikset det her anderledes. I don't think we'll find anything better. Nå, jeg tror heller ikke. I'll get a fire going. Ja, der er en avis der. Detroit Today. Amerikansk fartøj er forsvundet. Amerikansk fartøj er sidst set i arktiske hav. Åh, ja. Er det den tredje verdenskrig, der skal til at starte snart? Har vi ting herinde? Ja, okay. Vi har forskellige ting, vi kan se på. Hvad? Er det menuen? Det er menuen. Ah, grineren. Kig. Ser vi noget bevæge sig derude nu? Ser vi noget derude? Kunne I se noget? Jeg kunne ikke se noget. Som helst. Hvad er det her? Står der Pirates Cove, welcome, et eller andet. Jeg tror det er noget værre noget, det her. Det er sikkert sådan, de opdager os. Ah, okay, der er et piratflag der. Ej, en piratpude. Nice. Har vi andet herinde? Nej, jeg tror det er det. Skal vi se, om vi kan snakke med Alice og gøre hende glad igen og berolige hende. Fordi det er godt nok noget tid siden, jeg har sådan husket at trykke på hende og gøre hende glad og sådan noget. Og det kan vi faktisk slet ikke. Okay. Den der dukke, jeg stjal, har vi nogensinde brugt den, og har vi den stadigvæk? Alice? Hvad med det her over? Hun har aldrig ikke spist noget. Tjek pistol. Ja, den tror jeg lige, vi tager den her. Hvorfor ligger der en pistol der? Den får vi brug for. Helt seriøst, jeg tror måske, jo mere jeg tænker over det her, så tror jeg altså, jeg har ret. Jeg tror, at det er sådan nogle tingester, der er her rundt omkring.
at der er robotter, der leder efter dele, og de har gemmer sig i det her sted eller sådan noget. Fordi, ja, uha. Jeg synes det her, det giver mig, hvad hedder det, zombie creeps. Sådan noget overlevelse i sådan en apokalyptisk verden-agtigt, det her sted. Har jeg ret? Nå. Do you think we'll be like them someday? Optimistisk. Let's cross the border. We can start over. You can go to school. Maybe I'll find a job. We'll be like them. Like everyone else. As long as we're together, that's all that matters. No, no. Come on. Let's get you to bed. No, okay. Put Alice. Det kan vi even it. Men der er sikkert andre ting, vi også kan, ikke? Vi har åbnet den. Hvad nu, hvis vi tilbyder småkage? Aha, der er en småkage her. Det gør vi altså lige. There are some cookies left. Would you like some? No, I'm not hungry. Okay, det fik vi ikke noget ud af. Og vi kan ikke tale med ham det store brød, vel? Nå, okay, det kan vi så ikke. Eller, vi sætter os der. Jo. Minus 1 grad. Det er sjovt, det der. Det er minus 30 degrees. Det er så minus 1 grad i det der Fahrenheit. Kan vi give hende et kys? Er det for meget? Sleep tight, Alice. Sweet dreams. Nå, det vil hun gerne have. Familie. Can you tell me a story, Kara? I have 9,000 children stories in memory. I should have one for you. Alice i eventyrlanden, eller hvad? Enhjørning! Den tager jeg. This is a story about det er Blade Runner-agtigt, det her nemlig. No, not a story like that. Make one up for me. This is a story about a little girl who wasn't very happy. She dreamed of being like all the other little girls, but she was different, and that made her very sad. Then she met a robot who was programmed to obey orders, but felt for once that she should disobey. So they decided to run away together. To find a place where they could be safe. They encountered great dangers along the way, but they were so brave that they escaped all of them. Along the way, they met a gentle giant who promised to protect them. How does the story end? They reach the place they dream of and live happily ever after. Stories always have happy endings, but real life isn't like that. Time to sleep. We have another long day ahead of us tomorrow. Vi må se, om vi kan få det hele til at køre. Yes. Yes, of course. Nå. Han er godt nok også en stor mand. Jeg ved, om han... Det er jo sådan motion capture, de har lavet det her i virkeligheden. Jeg ved, om han er så stor i virkeligheden. Night, Alice. Sleep tight. Tal med Luther. Er der andre ting, vi lige kan kigge i huset? Ja, det tror jeg, vi har. Jeg tror, alt er i orden. Jeg tror bare, vi skal snakke med Luther. Og så det her slut.
eller det har fikset indtil nu. Jeg tror, jeg siger tusind tak, fordi jeg har set med i det her afsnit. Efter at like en kommentar, og så stille nogle spørgsmål, og så ses vi næste afsnit. Og ser vi, om jeg får ret i, at der er nogle androider her, der måske er onde. Jeg håber lidt, jeg har ret. Eller, det ved jeg ikke, om jeg håber. Men nu må vi se.